Den største udfordring, det er måske de råvarer, der kommer ind i skolen i dag, altså børnene, der kommer ind, hvor mange har store udfordringer på mange forskellige sider i forhold til diagnoser, i forhold til, hvordan de har det i hjemmet. Ja, der tænker jeg stadigvæk, at noget af det, som var godt i folkeskolen, og som man så har droppet lidt ud af, det var den der mulighed for at differentiere det der med at tage udgangspunkt i de niveauer, som børnene de nu var på. At der er man gået meget mere op i den der inklusion, og jeg tænker, at det har taget overhånd.